Rocksass! This is the afsnit of Rockstars. Rockstars! Rockstars! Jeg kan ikke tage mere! Her, tag det her. Okay, Bjarne. Baby. Jeg står alene i vejen nu. I aften skal Johnny Hefti og Døgnflue spille det hotte hit live til The Rockstars Gala Show. Og det er selvfølgelig vigtigt, at de kan det til fingerspidserne. Vi fangede dem i øveren. Nu skal jeg skide. Så, jeg gider ikke at øve her. Hvad? Skal vi så ikke bare spille Maja om et par vejer? Helt sikkert, man. Kom så, man. Yes. Bitte, Maja. Ej. For mig, men nu kommer dommeren. Hey, skynd jer, skynd jer. Vi bliver nødt til at lade som om, vi øver på det der lortenummer til i aften. Mit hjerte, det græder nu igen. Hvad er det? Hej, Simon og onkel Willy. Kom sted med, mand. Hej, drenge. Det lyder godt. Det skal nok blive et hot hit. Jeg glæder mig virkelig til det store galashow i aften. Kræftede med, mand. Nå, men vi vil ikke forstyrre længere. Men det lyder skide godt, drenge. Nu smutter vi på sushi bar. Hej, hej. Ja, hygge hejsa, homies. Fuck ham, Simon Klunker. Han er en mukken rev. Jeg gider sgu ikke at spille hans skrædende hjertepis. Hallo, mand. Skal vi ikke bare spille den protestsang, jeg har lavet? Jeg er så fattig! Johnny Hefti og Døgnflue har nu lavet en protestsang for at tage røven på Simon Klunker og hans tuderok. Samtidig har den intet anende Simon Klunker lejet sig ind på den smarte café Zinnep for at præsentere singleudspillet til det store The Rockstars Gala Show. Der kommer dommernes duk! Hey, Nicko. Hey, hvad så? Rebel? Oprør? Hvad så, Jens fucking? Hallo, man. Det er fucking fandme fucking flot fucking god fucking Johnny, man. Hey! Kræftedme, mand. Hvad så, Johnny der? Ja, du kan nå det endnu. Johnny, Hefti og Torben Kuviet. Ja, ja, det lugter af succes, du. Du er meget flink, sådan, når du inviterer mig af det hele, sådan. Har du fået øvet dig, sådan? Jamen, Kræller, en rigtig rockstar har det i blodet, ved du nok. Hop vidt! Ja, Monika! Nej, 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 sgu da ikke blod. Jeg kan ikke tåle at se blod. Nå, Dorian, det tager jeg nu enormt afslappet. Jeg synes bare, det er rart at se det med naturlig langt hår at vinde. Til easy, Johnny Heasy Moneasy. Du har en funky freezy for cheesy. Mild til fotografen! Champagne! Tænd for røgmaskinen! På den fede måde! Hallo, Charlie Bango. Jeg er den menneskelige røgmaskine. Velkommen alle sammen. Jeg kan se, I allerede elsker vores allesammens stjerne, Johnny Hefti. Og det gør jeg også. Derfor er det mig en udsøgt fornøjelse at skulle præsentere for jer vinderen af Rockstars med hot-hittet Mit Hjerte Græder, mine damer og herrer. The one and only Rockstars med den rette personality, Johnny Hefti. Hey. Og Døgnflue. Hey. Værsgo. Hey, jeg gider ikke mere, jeg kan ikke tage mere, jeg er træt af jeres pis. I får ikke lov at klippe mig, I får ikke lov at lave mig om, I får ikke mig ikke til at synge jeres fucking sang. Jeg vil have drukken i TV-reklamer, boybands og stylister, reality shows og børnesange med teknorytmer og små piger med bare maver og blegfede bagmænd og hitlister og selvfede anmelder og accessories og personality og sjæleløse covernummer og compilations og dumsmarte TV-værter og topløse poptøser og produktplacering og pengekriske pladselskaber og udvandede musikkonkurrencer, selvnævnte eksperter, konceptbands, gameshows, grådige managers, star quality, spin doctors, efteraber, paparazzis, twinsater, wannabes, glimmer, glitter, make-up, silikone, celebrity overkill, muggen, røv og nøgler. Er der blevet af rebellerne og protestsangerne og dem, som kan huske dengang, det var musikken, det handlede om. Nu skal I høre, hvordan det i virkeligheden er at være musiker her i Danmark.